er vi landet i sommerhus. Tobias han gemmer sig. Nej! Tristan han råber. Der er bål. Der er det tegnefilm. To piger i en sofa. En glad kusine Tikke. Vi er klar på challenge i morgen. I morgen, der skal vi ud på forhandlingsløb, som vi plejer. Og, og der kan man vinde en guldbar. Skal de købe en først? Men ellers så er det en app, vi kigger på. Var det sne derude, men hvad er lækkert, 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 lækkert. Appen, der får man jo bare flødeboller på søndag, den der vinder. Så det er ligesom det plejer, når vi er i sommerhus. Nu prøver vi bare at få varmen. Fordi det er pænt koldt herovre. Og ja, det er sådan her appen ser ud. Jeg er stadig i jagt på. Men det gælder om ikke om at røre de hvide. Det hedder, hvad hedder det? Man, det er rigtigt. Man kan jo se, at jeg er i gang med det hvide. Man må ikke røre den anden farve. Og så gælder det om at komme så højt op i level. Eller hvad er det, Tobi? Og Sikke, er det level? Okay, så Tobias han er sikkert i level 30 nu. Og jeg er i level. Jeg er lige kommet i level 12. Juhu! Men spillet hedder Color. Hvad var det hed? Color Bomb 3D, tror jeg det hed. Kan man se det her? Nej. Nej. Hvor kan man se det? 34, Tobi. Hvor kan man se det? Hvor kan man se det hen? Color Bomb. Jeg prøver lige at køre ind i noget her. Sådan, så kan man se det. Det er fucking løgnet. Så går vi lige ud. Så kan I se logoet. 4, 3, 2. Hvordan kan jeg gå tilbage? Ej, så må vi herud. Her. Der, sådan ser det ud. Lige der. Color Bomb 3D. Kan I se det? Lige der. Lige ved siden af mig. Hvor peger jeg? Nej, den anden vej. Jeg skal pege den anden vej. Lige der. Det er den der. Color Bomb 3D. På dag. Se om I kan slå vores rekord på søndag. Når vi står op. Så finder ud af, hvem der er kommet længst. Og hvem der skal have flødeboller.